Så se dig da for helvede, mand. Hold kæft en blødning. Så du det? Det er de der tyskere, mand. De kører kraftigt med hovedet under armen. Fedt, ikke? Hvad er sådan? Jeg skal lige høre det der kamera. Får du sløret mig? Det gør kameraet så sådan. Man kan ikke se mig? Nej. Cool. Så går den ikke længere, unger. Kom med slikket. Nej, stik mig slikket. Kom så med det. Stik mig det der klister og shit, man. Alt sammen. Jeg er ligeglad, jeg kan ikke høre noget. Det gad han ikke høre på. Jeg var kraftedeme hele bagagerummet fyldt med krudt. Rum! Det er min privat lille gemmer. Hej igen. Hej. Tak for sidst. Ja, så tak. Hej, goddag til kameramanden. Hvad skal jeg forklare, hvordan jeg så gør, eller? Ja, det var ideen med det. Ja. Jeg ved, du har taget noget med til os i dag. Eller? Det er rigtigt. Jeg har taget mit yndlingsværktøj med. En fjernbetjening. Yes, sir. Hvad kan den? Ja, den kan tænde fjernsyn, min ven. Nå, selvfølgelig. Så enkelt er det. Det jeg gør, jeg peger den hen mod et hus som det her, ikke? Ja. Så trykker vi bare play her. Der var den. Ikke? Og så fyrer vi helt op for lyn. Okay. Sådan der. Så er der fuld gang i polkaen derinde. Ja da. Så går der jo hverken mere end et halvt minut, hvis der er nogen hjemme. Og så løber de ned og slukker. Skal vi prøve at gøre det? Og prøve at gå derind, eller hvad? Altså, vil du have, jeg skal gå ind i huset? Det kribler vel hele i fingrene. Er I sikre på det, eller hvad? Ja. Satan, fik I det? Det jeg normalt gør, når jeg kommer indenfor, det er lige at holde øjnene vendt sig til mørket. Det er lidt nøjende nu, når jeg har den der projektør lige i hovedet. Så er vi der, mand. Hvad så, drengene? Hvad? Kan I lide det? Hvad er det for noget, mand? Det er jo lige noget kraftigt med et museum for gammel lort. Lad som om vi er hjemme. Det er kraftigt i orden, det her. Det er sådan noget lort her, som man finder i alle mulige hjem, ikke? Ja. Den her, den er penge der. Der kan du se, der er 3 streger. Okay. Det er kongelig, så. Jeg har jo al den tid i verden. Jeg ved, de ikke er hjemme, ikke? Så er everything bare... Hvad siger jeg der, mand? Hvad? Så får hun den vej der. Så for satan. Det er dårligt. Så er der jackpot. Det ryger lige den blå avis, mand. Hvad plejer du så typisk at gå efter? Jeg plejer at gå efter sølvtøj, iPods og Playstation og sådan noget. Det finder du nok ikke herinde, vel? Nej. Når det er sådan et museum med alt muligt pisselort. Lad os gå ind i det næste rum. Fedt. Ikke? Ja. Det er Allan, der er på rundvisning. Samtidig med at Tamara optræder i lort, synger hun i en folkemusikgruppe. Det her, det er B.O. Alle drenge, de vil have en B.O. Det kan du være stensikker på. Sådan noget her, det kan du altid sælge. Ikke at jeg gider at slæve den med nu. Jeg slukker lige den ud af helvede. Gud, hvad laver du? Jeg laver ikke en skid, mand. Løb for helvede. Ud. Han kom jo ind derfra, op fra kælderen. Ja. Jo, han stod derinde. Ja. Skal vi prøve at gå derind? Jo. Jeg vil gerne se det. Det var der overfaldet fandt sted. Ja. Skal vi prøve at lige gå over? Ja, hvis du kunne prøve at lægge dig ned, der hvor det skete. Læg mig ned. Ja. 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 Lægger dig ned. Ja. Der. Her var det. Prøv at lægge den helt ned. Ja.
Var de bange, da det skete? Ja. Meget bange. Kan du huske, hvem det var, der gjorde det? Jeg synes, var han der? Han stod der, og var der flere? Og at nogen, de kan finde på at være sådan. Ja. Jeg ved ikke, hvem det er nok. Ja, det er nok de indvandrere, tror jeg. Nå, hvad? Så er det det, mand. Hold kæft. Det er vildt. Prøv lige at kigge, mand. Den er loaded. Der er nok de første 20.000. Okay, jeg skal lige... For satan, mand. Og især i det her perkerforklæde, ikke? Så ved du godt, hvem der får skylden, ikke? Det her, det skal fucking fejres. Allan giver.